nu er det nok. Nu skal I stoppe og rejse hjem med jer. Jeg er så træt af, at jeg ikke kan gå ud om aftenen, fordi jeg er bange for at blive overfaldet, bange for at blive chikaneret af mennesker fra Mellemøsten. Og hvorfor har I et behov for at chikanere mig, for at overfalde mig? Er I dumme eller hvad? Bare fordi I synes, jeg gør mig selv til grin online, betyder det ikke, at I kommer over og overfalde mig. Kom over og chikanere mig. Bare fordi jeg er homoseksuel, betyder det ikke, at det giver ret til at chikanere mig, tale grimt og slå mig, sparke mig. Er I dumme eller hvad? Hvis I ikke kan lide mig, lide den jeg er, lide det jeg laver, så ignorer mig. Gå væk altså. Det er ikke mig, der er problemet her. Det er dig. Og jeg har aldrig nogensinde gjort dig noget. Så hvorfor skal du behandle mig sådan? Så vil I ikke bare være sød og lade være. Jeg kan snart ikke det her mere. Jeg er sød og stop nu.